Work hard. Jamen, hvorfor man skal stemme for mig, det er, at jeg vil gerne have, at vi bevarer og beholder de unge mennesker her. Og vi vil også have, at de bliver hørt. Det er lidt vigtigt i alle de her ting, processer, som vi simpelthen sidder i. Hvis jeg får lov til at komme ind i kommunalbestyrelsen, går jeg meget ind for, at der skal være demokrati, og at de unge mennesker skal blive lyttet til. At vi ikke bare som politikere sidder, nu har vi taget en beslutning, fordi vi tænker kassetænkning. Det synes vi ikke er i år.